Skat, er du over i syg? Fuck, jeg har glemt det. Okay, igen. Okay, bliv derovre. Hvorfor det? fordi han lugter, og vores kat er død. Hvad? Du har ikke en kat? Nej, men det er vores nabos kat, der er død. Der er tis overalt. Jeg har tisset over det hele. Der er gået brændt i komfuret, og det roder rigtig meget. Han lugter over det hele. Der er kommet røde i huset. Jeg har fundet en baby, og den skal lige på plads. Der er ild i huset og sådan noget. Det er farligt. Bare bliv der!